Mørket. Zombier. Edderkopper. Piger. Eksamener. Højder. Økonomi. Vores frygt og bekymringer ændrer sig igennem livet. Min karriere. Mine børns fremtid. Min hørelse. Og hvad det kommer til at betyde for mit familieliv, sociale liv, arbejdsliv. Uanset hvilken alder vi har, kan disse bekymringer synes meget større, end de egentlig er. Små, elegante og stort set usynlige. Se, hvad den nyeste teknologi kan gøre for dig. Find en høreklinik tæt på dig på oticon.dk.